Friske forsyninger er skudt i gang. Medarbejdere fra 2 forsyningsvirksomheder, hvor der arbejder mange mænd, er samlet for at lære om sundhed på arbejdspladsen. Det er sådan, at der er et paradoks med danske mænd. Det er sådan, at de dør før danske kvinder. De bliver meget mere alvorligt syge. Men indtil da, så oplever de faktisk, at de har et rigtig godt helbred. Og derfor er det jo vigtigt at gøre mændene opmærksomme på, at deres krop nogle gange sender nogle signaler, det er ved at lytte til. Og mænd har ikke den samme indstilling til, at hvis de fejler noget, så går vi også hen og får gjort noget ved det. Og vi er lidt mere sløve i betrækket, og det er formentlig også noget af det, der gør, at vores levetid er kortere. Danmarks Lungeforening er med i projektet, fordi at det dels er vigtigt at sætte fokus på lungesundheden på de her arbejdspladser, og især blandt de her mænd, som arbejder med måske med svejsning, måske er der nogle gasser der, hvor de arbejder, måske er der støvpartikler, og det ved man, at det er en rigtig dårlig cocktail for lungesundheden. Det er også sådan, at mænd nogle gange synes, det er meget privat at arbejde med sin egen sundhed, og i øvrigt tale og snakke om det, og det skal de have lov til. Men hvis arbejdspladsen går med ind, og mændene støtter hinanden, så ved vi i hvert fald, at så er der større chance for, at man både får skabt nogle nye vaner, men også får en god oplevelse omkring det at være lidt sundere. Nogle mener, at sundhed det er kun rygning og overvægt, og nogle ser også sundhed som sådan et bredere perspektiv, så det er en samlet helhed af personen. Fokuset i det her projekt, som jeg godt kan lide, det er, at det er netop ikke sådan lige med, at nu skal vi til at motionere mere og ryge. Altså det er ikke sådan en hammermetoden, men det er mere at bruge arbejdsglæden og motivationen som fundament, hvor man siger, dem, der virkelig har lyst til at skabe en forandring i deres egen sundhed, at de kan komme med ved, at vi som arbejdsplads er med til at facilitere nogle ting. Jeg tror, at hvis vi kan få det her implementeret rigtig godt blandt alle de fleste af vores medarbejdere, jeg tror ikke, at det er 100%, men bare 60%, så er det også fint. Så vil vi også få et meget bedre arbejdsklima. Vi vil få nogle gladere mennesker, som kommer på arbejde hver dag, og er glade for at komme der, og glade for at se deres kollegaer. Og jeg går og klapper hinanden lidt på skulderen og siger, hvor er vi gode. Vi er parat til at tage en vending eller en drejning i vores hverdag. Jamen, vi har jo set, at var en lille bitte ting som en frugtordning. Altså, den er blevet taget vel imod. Der er lavet mange sundhedsprojekter rundt omkring i hele Danmark. Men det vi typisk kan se, det er, at meget langt hen ad vejen, så fader de lidt ud, når der er gået et stykke tid. Og det tror vi hænger lidt sammen med, at det ikke er forankret ordentligt i virksomheden. Og det vi så gerne vil have, det er, at hver enkelt ansat medarbejder får en stemme, sådan at de får lejlighed til at give udtryk for, hvad er det egentlig, de har brug for.